Vi kan ikke sidde her. Nå, der er et enkelt plads. Mange tak. Det er bare fordi, at jeg savner mig. Ja. Markus Hansen. Mit navn er Otto Hoffmann, og det er Lennart. Jeg var med samme tog som din kone og datter. Hvad ved I? Jeg synes, du har krav på at vide, at det ikke var en ulykke. Hvorfor siger du, at det ikke var en ulykke? Ham her. Men han skyndte sig af på den station sekunder inden ulykken indtraf. Til Kurt Tandem Olesen, der er præsident for rockergruppen Riders of Justice. Det var et attentat. Jeg vil bede om at finde alt, hvad I kan for rockergruppen Riders of Justice. Det er Emmentaler, vores face recognition ekspert. Det er, når der er god til at finde ting. Er det noget, I kan, uden at ligge spores? I har fattet, det er det nemmeste for dig i verden. Det er det nemmeste for mig i verden. Og alle er med på, at vi nu er på vej ud og møde en psykopatisk rocker. Nu snakker vi med ham. Har du slået nogen ihjel før? Det så i hvert fald ud som om, at... Vi har ikke talt om at slå folk ihjel, Lennart. Det er rocker. Det er jo ikke, fordi vi skal bombe en vågestue. Vi er med. Vi starter med at placere buffer i fjeder. Ja, jeg kan bare godt lide os. Så er den færdig, anden klassen. Det er ikke let at slå alle mennesker ihjel. Specielt ikke første gang. De ved, hvem I er, og det kommer ikke til at stoppe, medmindre vi dræber dem først. Hvad det sker for?